At, nu jeg bliver tæt igen. Dåb og konfirmation. Altså man kan sige, at konfirmationen er jo i virkeligheden... Altså, nej, lad os tage dåb først. Dåben er det billede i kristen sammenhæng på, at man tilhører Gud. Og i muslimsk sammenhæng, så skal mændene omskæres. Så skal desværre også nogle piger i visse steder af verden. Men så vil man sige, der er det et tegn. Så dåben er et tegn. På samme måde som en ring er et tegn på, at jeg er gift. Jeg kan jo godt gå med en ring, som jeg ikke er det. Og hvis jeg mister min ring, er jeg så ikke gift længere? Jo, det er jeg jo. Så det er jo et tegn, ikke også? Og på den måde kan man sige, at tegnet på, at jeg tilhører Gud, som kristen, der jeg bliver døbt, tegnet på, at jeg er muslim, er, at jeg bliver omskåret, som dreng i hvert fald. Jeg ved ikke, hvad jeg har. I har ikke noget specielt tegn i buddhismen, som for at være buddhister, tænker jeg. Jeg tror ikke, I har et tegn. Ja. I har sådan et snor, I binder om, when you... Nej, ikke. Nej, men man kan blive velsignet. Nå, ja. Ja, ikke også? Så binder I en bomuldsnore under armen, ikke også? Det er rigtigt. Men I har ikke et tegn på. Så har man så, i hinduismen har man så også kastetegnet, ikke også? Og det kan så være lidt forskelligt, men det er så igen et tegn. Så man kan sige, det er et tegn på, at vi tilhører Gud. Men det er et ydre tegn, og det kan godt være, at man bliver døbt, men det betyder ikke noget for mig. Det er også godt være, at man bliver omskåret, men det betyder ikke noget for mig. Så tegnene er noget, som vi kan mindes, og vi kan huskes, men hvis ikke det betyder noget for os, så har det måske ikke nogen værdi i virkeligheden. Så kommer vi til konfirmationen. Og det er fordi, at når man bliver omskåret, og når man bliver døbt, typisk, så er man jo spædbarn. Så er man meget lille. I skal omskæres inden for 7 dage, tror jeg nok også, ikke? Ja, det er forskelligt faktisk. Ja, jeg tror, det er sådan cirka inden for 7 dage, så skal man omskæres, eller på 7 dage skal man omskæres. Både som jøder og muslimer, tror jeg nok. Det er fordi, det var Abraham, der fik det budskab, ikke? Det var Abraham, der fik det her at vide. Så jeg tror, at både muslimer og jøder har det, at på 7. dagen skal de omskæres som drenge. Men så har man så det, at i jødisk sammenhæng, jeg ved faktisk ikke, hvad I har, jeg tror, jeg har noget tilsvarende hos muslimerne, at når drengene bliver store nok, så skal de blive voksne, og så har jøderne noget, der hedder en bar mitzvah. Og det er svaret lidt til konfirmation. Jeg tænker også, at I har et eller andet, at nu går man fra at være dreng til at være voksen, og så har man et eller andet fest for drengene. Ja. Har man ikke det? Jo, sunnet. Hvad? Sunnet. Ja. Har I også det som piger? Nej. Nej, er det ikke så surt? Ja. Men drengene har en sunnet, så ikke også? Ja. Og der har vi så brugt lidt af det samme, kan man sige, både som muslimerne og som jøderne, ved at man giver dem mulighed for selv. Fordi da de var spædbarn, så var det mor og far, der sagde, ja, han tror på Gud. Og nu bliver han og hun voksen i kristen sammenhæng, siger, nu får I chancen for selv at finde ud af, om I tror på det her. Og derfor får de undervisning, konfirmationsundervisning, og så er meningen i virkeligheden, at så skal de sige, ja, det her tror vi på. Men i virkeligheden siger de, ja, vi vil gerne have gaver. Ja. Og det tror jeg også gælder for jer. Jeg tror også, at jeres drenge siger, ja, vi vil gerne have gaver. Ikke? Altså, det er sådan. Jeg læste faktisk, at i Sydamerika, der er der blevet sådan, så at man også ligesom har lavet et ritual for pigerne. Så de starter med små prinsesser om dagen, med en prinsessekjole, og så i løbet af dagen, så går de, og så om aftenen, så står de i en rigtig flot kjole, og så er de blevet voksne. Det synes jeg faktisk er en fin tradition. Jeg synes, at vi trænger til det, både som, altså nu har det altid været mandsdomineret, men jeg synes jo, at I som piger også går fra at være piger til at blive kvinder, ikke? Ja. Det synes jeg, at det skulle markeres. Hvis nu, at man har 2 forældre, som har forskellige religioner, ja. Kan man så godt leve, altså som barn, kan man så godt leve det med begge? Altså, ja, det er godt, hvad du mener. Man kan sige, at jeg håber, at de børn er vokset op i en familie, hvor der er respekt for hinandens religioner. Så hvis de er vokset op i en familie, hvor der er respekt for hinandens religioner, så kan barnet også godt leve med det. Men hvis de hele tiden hakker lidt på hinandens religion, så tror jeg, at børnene går i stykker. Så man kan sige, at de børn, der bliver født i sådan nogle 2 religions, de burde være mere tolerante, men jeg tror, at virkeligheden er, at de går mere i stykker. Jeg tror faktisk, at virkeligheden. Med mindre, at forældrene har været tolerante selv. Okay. Ikke også? Hvis de ikke er tolerante, eller hvis det for den ene af dem betyder ingenting, så skal det nok gå. Ja. Men
hvis de begge to er meget troende, så tror jeg, det bliver svært for det barn. Det tror jeg faktisk. Men mindre de kan respekten. Ja, men mindre de kan respektere hinanden, ikke også? Og Jesus, han gjorde sådan ting. Jeg synes jo også, at Gandhi, altså har I hørt om Gandhi? Har du hørt om Gandhi? Overhovedet. Gandhi, han var muslim. Og, nej, han var ikke muslim. Han var hindu. Så ikke buddhisme, han var hindu. Men så var der jo stor krig, eller stor adskillelse mellem hinduer og islam i Indien. Og nogle gange så var der kæmpe slåskampe, hvor de slog hinanden ihjel. Og så er der en scene, og den er ægte nok, hvor der er en hindumand, som kommer og siger, jamen muslimerne slog min søn ihjel, og sådan, og siger, nu har du slået lige så mange ihjel. Hvad skal jeg gøre for at få tilgivelse, spørger han der hinduen så. Du skal finde en muslimsk dreng, der var lige så gammel som din. Fordi dem findes der mange af nu, som er blevet slået ihjel. Så skal du tage ham, og så skal du som hindu opdrage ham, som om han var muslim. Mærkeligt. Fordi at det handler om respekt og kærlighed i virkeligheden, ikke også? Og det var Gandhi så meget flot indenfor. Altså han siger, at hvis du skal have tilgivelse, så den bedste måde, du selv kan tilgive dig selv, det er ved at respektere de andre religioner også. Og det kan du gøre ved at vise det fuldt ud, ved at tage et andet barn og opdrage det, som om, at det var en anden religion. Det er flot. På den måde være flot, ikke også? Det er sådan, det er flot. Men det er garanteret ikke, at det, og jeg ved ikke, om man gjorde det. Okay.